Jamen, velkommen til jer alle sammen, I fantastiske seere. Det her, det er jo Jegens Corner. I kender nok programmet. Det er jo her, hvor jeg tager pulsen på, hvad sker der i showbiz? Og showbiz, det er bare en vidunderlig verden. Man må sige, det er jo, jamen, det er sådan lidt spændende og fascinerende på mange områder. Det er jo typisk sanger eller skuespillere eller andre kendisser, som jeg besøger her i programmet. Men også upcoming, fordi man skal også have lov til at komme lidt op ad stigen, kan man sige, når man er ny i branchen. I dag, ja, der har jeg besøg af en herre, som jeg efterhånden har været en del år i branchen. Og jamen altså, vi skal lige se lidt ind i hans liv, fordi det er jo heller ikke sikkert, at alle der lige ved, hvem han er. Så velkommen til dig, Jesper Jacobsen. Tak skal du have, Jørgen. Du kom jo lidt ind i musikbranchen på en eller anden måde, som jeg faktisk ikke helt ved endnu. Men det er jo det, du skal fortælle os. Hvordan skete det? Jamen altså, det startede jo nok egentlig på Vestbjerg Højskole, som jo er heroppe i området. Den findes så desværre ikke mere. Nej, okay. Men, og det er jo højskolerne generelt, der lige pludselig svandt ind til ingenting, og tilskuddene forsvandt. Ja. Jeg var bare heldig, at da jeg stod som ung 18-årig, der var der det tilbud. Så jeg kunne starte på musikhøjskole, og der var nogle ufattelig dygtige lærere. Og så røg man jo direkte ud i branchen, hvor man så har spillet, der har spillet covermusik i utallige år. Ja, altså. Det er jo typisk, man starter lidt med covermusik. Det er de færreste, der springer ud i at lave noget musik selv. Ja, men det er også igen, fordi det er meget en lukket branche. Og det er meget svært at bare sige, nu vil jeg lave noget selv. Fordi der skal være noget baggrund. Du skal have noget i rygsækken for at gøre det. Så jeg var ude at spille covermusik i 20 år. For at blive klar og for at lure, hvordan gjorde de andre tingene. Og i det hele taget få noget erfaring med. Om at tage ud og spille og stå på en teaterscene, og så lige så langsomt arbejde mig op der. Ja. Og endte egentlig med at stå i Jesper Lundgaards band, da han lavede Elvis Show nummer 3. Okay. Så det var egentlig der, hvor det toppede. Der var man så kun nærmest ude at spille musikhus og de store scener og så videre. Ja. Og så det var det store skridt, du lige pludselig tog der på én gang, kan man sige. Ja, det gik sådan fra det ukendte til det meget kendte, og det var jo egentlig noget af en omvæltning. Mm. Og så skete der jo så det, at jeg fik børn, ja. Og så kan man lige pludselig ikke på samme måde og være ude at spille torsdag, fredag, lørdag, søndag. Den duer ikke rigtigt, fordi at... Det kan man ikke forene med børn, og det er at opdrage børn. Så det var sådan ligesom om, så er det vel egentlig nu, at det er en god idé at lave alt det, som tager tid bag ved kulissen. Ja, også? Ja, for man kan sige, at den nemme løsning, det er jo egentlig, jeg ved ikke, om det er den nemme løsning, men det er i hvert fald den sikre og succesfulde løsning, det er jo det der med at tage ud og spille covermusik, fordi publikum, de kender sangene. Lige præcis. Og de kan synge med på det, så der behøver du ikke at blotte dig på samme måde, som hvis du nu kommer med dine egne numre, som folk de måske slet ikke kender. Nej, der er man perifori. Altså, der er du underhold, og der skal du ikke ses. Der skal du egentlig bare lægge baggrund til og sørge for, at festen den forløber på en god måde. Ikke? Ja, så jo. Men Jesper, vi skal jo faktisk prøve at lægge lidt ud med at se en af dine musikvideoer, fordi vi skal have en, der hedder Nat Nu, her på skærmen. Og hvad er det for en sang, hvis du lige kan beskrive den? Nat Nu, jeg prøver egentlig på at vise, hvad byen Esbjerg er efter fiskeriet døde. For det døde jo. Og det her i løbet af de sidste 20 år, der skete der det, der kom nogle kvoter ind. Og kvoterne, de kvalte simpelthen bådene. Ja. Så hvor der engang lå 900 fiskebåde nede på havnen, det gjorde der. Altså hvis man går ind i byhistorisk arkiv i Esbjerg og kigger billederne og læser historien. Ja. Så er der, altså det som man sidder og ikke forstår i dag, jamen hvor er det henne i Esbjerg? Fordi det er virkelig forsvundet, som duk for solen. Ja. Så det findes ikke længere. Nej. Der ligger, hvad ligger der, 5 fiskebåde tilbage, en rejetrawler og 4 kuttere, ikke også? Ud af 900. Ja, lige præcis. Og det skete jo virkelig omkring år 2000 skiftet. Der skete det virkelig på, som at knips med... Der faldt de simpelthen som brækker. Ja, det gjorde de. Det der kvotesystem, det spiste det op. Okay. Og dem der var tilbage, jamen, de tog deres kuttere, og så sejlede de til Hvide Sande i stedet for. Okay. Så det var sådan, der opstod et kæmpe tomrum. Ja. Og det var jo egentlig, det er først, når man kommer sådan lidt, nu sidder vi her, ikke? Og så kan man sådan kigge på byen og sige, jamen hvad skete der så egentlig? Fordi det var jo, at altså, alle rendte jo nærmest rundt i sådan en transe, fordi hvad skal vi så identificere os med, ikke? Også Esbjerg har altid været kendt for at lugte fisk, og nu er der slet ikke, altså fiskemelsfabrikken,
Den har de også hævet ned. Ja, ja. Så det gør det heller ikke. Så det er derfor, du har døbt nat nu, altså fordi det er ligesom nat, det bliver bluset ned, kan man sige, fordi at mørket det kommer. Det er også det, men samtidig med er det jo også, at det beskriver, altså min gang i byen, den har jo altid været som musiker, der kommer du altid hjem om natten, og du tager altid afsted, nærmest om natten, ikke? Okay, så det er jo også meget, hvad man oplever. Ja, ja. Og så samtidig med synes jeg, at byen den er ufattelig smuk om aftenen og natten. Okay. Den har virkelig is. Og der kommer vi jo så ind på, hvad er det i dag? Ja, ja. Ikke? Altså, men det kommer vi ind på lidt senere hen i interviewet med Jesper. Nu skal vi i hvert fald se din musikvideo Nat nu. Så fik vi nummeret Nat nu. Og apropos, vi har jo snakket lidt om det her med havnen og så videre. Altså Esbjerg havn i det hele taget, den er jo igennem en rivende udvikling fra at gå fra fiskeri til noget helt andet. Og hvad er det, der er sket nu? Jamen det, der er sket nu, det er, at altså jo, hvis man kommer til Esbjerg, så opdager man jo virkelig, at i den ene ende af byen, jamen, der kan du ikke undgå at se, at hele Tyrefeltet ude fra Nordsøen, det ligger i havnen nu. Så faktisk er det jo en sightseeing-mulighed i sig selv, fordi at det ser altså imponerende ud, sådan et helt oliefelt, der bare ligger inde ved havnen. Ja. Og igen også om aftenen, der har du de smukke billeder, når der er klart vejr. Altså, så er det jo, jo død flot at se på. Ja. Ja. Men det står så også i en skærende kontrast til, at det er den ene ende af havnen, og i den anden ende af havnen, jamen den udvider og udvider og udvider. Hvorfor gør den det? Der er vindmøller og vindmøller og vindmøller. Der bliver udskibet vindmøller hver eneste dag rundt omkring til hele verden. Ja, hvor mange er det, der bliver sejlet ud? Og det er, så snakker vi om gigantiske, kæmpe vindmøller, ikke? Jamen dem er der, men der bliver så sandelig også sejlet de almindelige vindmøller ud. Det, der sker, det er jo simpelthen, at al udskibning af vindmøller til resten af verden, det går igennem Esbjerg Havn, og det er altså, jeg var selv
ude og opleve det, og har egentlig også, at du har fået nogle billeder, som sikkert kommer til at køre her henover, ja, hvor man kan se, at jamen, det er, altså, den havn har aldrig været der før. Så det eksisterede ikke for 10-12 år siden. Der var der ikke noget der. Der var en mark. Mm. Og der er simpelthen et helt kæmpe, jamen, jeg tror, vi er oppe på 2 kvadratkilometer, som er fuld af vindmøller og jamen, altså, maskiner, der rejser dem op, og skib, der sejler dem ud. Og, altså, det er igen også en oplevelse værd at gå ned og stå og kigge på, fordi det er noget imponerende noget, og det er jo imponerende, at vi som land, Danmark, ja, ja, har bare taget førertrøjen på og sagt, nå, men ved du hvad, det klarer vi lige det her med den grønne omstilling, ikke? Ja, ja. Og det er virkelig et imponerende. Men det er jo også noget med, at Danmark, det er jo dem, der står for, er det 70% af alt vindmøllesalg i hele verden? Det er det sådan, eller det har det i hvert fald været engang? Jamen, det er det stadigvæk. Og det er det stadigvæk? Okay. Ja. Det er stadigvæk den der med, at har vi, jeg tror, at vi har 5-8 firmaer, som blandt andet Siemens, og, ja, og de lukrerer alle sammen i at have international kontakt. Mm. Så derfor så mange af de ting, der kommer ud fra havnen, det er jo nogle gange, så sejler de jo til Sydamerika og til Amerika med møllerne og sætter dem op derover. Og ja, det foregår jo lige godt i et væk. Mm. Så der kan man jo virkelig for alvor se, altså der sker noget. Rask må det gå, som byens motto engang var, ja, men det gør det stadigvæk. Ja. Så der er gang i havnen, kan man roligt sige. Den har rejst sig igen. Ja, ja. Den har rejst sig. Men nu har du selvfølgelig været lidt inde på det lige i starten af interviewet her. Men, ja, men det, fiskeriet, det døde jo som sagt fuldstændig. Ja. Og det var fra 900 fiskebåde helt ned til omkring 5 i dag. Ja, lige præcis. Ja, og det må jo så være 5 gigantiske store både, kunne man næsten forestille sig. Jeg tror, der er et par rejetrawlere, og de er gigantisk store, og så er der nogle lystfiskebåde, altså, som er bibeholdt, og lidt et museumsbåd ligger der. Der er også dernede, sådan, så man kan se, hvad var det? Vi har også et fiskerimuseum, som har taget meget af det, der var ind, så de stadigvæk viser, jamen sådan så det egentlig også ud for 20 år siden. Fordi nu er der jo lige pludselig noget at vise for 20 år siden, hvor i dag, jamen det ser helt anderledes ud. Det er en helt anden havn, og den er jo som sagt blevet, det er blevet større end den var, da den var fiskehavn. Og det i sig selv er jo også, det var der ikke nogen i Esbjerg, der troede på for 10 år siden i hvert fald. Så. Men nu for at vende lidt tilbage til musikken igen. Nu har vi jo rundet havnen godt og grundigt. Men dit musik, du værdsætter også meget det der med kvaliteten. Det gør i jeg. Din både musik og også måske musikvideo eller hvad? Jamen alt med der har med musikken at gøre, det kommer jo nok fra, at jeg var på højskole, så jeg lærte håndværket. Og jeg har lært at hele tiden påskynde, at det de mennesker, der spiller på rigtige instrumenter, at de mennesker, der optager det på rigtig bånd, og altså i det hele taget, det gør jo, at i slutresultatet kommer jo langt, langt, langt op over, hvad du kan høre på din telefon. Og det er meget det der, det er jo nok mit oprør mod, at man hører musik på telefoner, fordi det synes jeg jo er tåbeligt. Jamen det er også rigtigt. Der er ikke meget god lyd i den. Ej, man skal have et par gode højtalere, og så skal man have en god plade på. Fordi hvis man er tilbage på vinylpladerne, jamen så får du jo, hvad der ligner. Det svarer cirka til, at det er 3 gange så høj opløsning som en CD. Ja. Ikke også? Og en MP3, jamen den er 3 gange så ringe som en CD. Så der er jo langt ned fra MP3'erne, og så op til vinylen. Og det er jo også det, at folk er jo faktisk også begyndt at gå tilbage til de gode gamle vinylplader i dag. Altså vinylplader salg er jo faktisk stedet helt enormt. 1800% de sidste 5 år. Ja, ja. Og det er jo helt sindssygt. Ja, det er. Men det er fordi folk de er ved at køre træt i, at det er den det digitale lyd, som, hvor man kan sige, at den er ikke helt så god, som når du får det på ikke. En plade, vel? Så du mener, eller hvad, at det er noget med, at folk de ligesom har åbne øjnene og ørerne nu? Jamen i hvert fald, de mennesker, der elsker musik, altså de har jo alle sammen købt en pladespiller eller fundet den frem igen. Mm. Og de er jo også, altså jeg kan jo se, at mange af mine børns venner der, at der har du også, de finder også deres pladespiller frem for at give deres børn et eller andet, som ikke bare er blip-blip på mobilen. Ja. At der var altså også et håndværk bagved, og der var en stolthed bagved at lave musik, og det var æresfrygtigt, og det var ikke bare noget, man gjorde. Fordi i dag kan du godt bare. Det er jo den ene vej ind. Det kan man jo godt, og der er jo folk, der hitter på noget, hvor de bare.
Og man kan jo også godt synge i dag, uden at kunne synge. Ja, ja. Og så hælde det ind i en computer, og så lyder du ligesom alle de andre. Ja. Men det går uden. Det falder helt uden for mine æresbegreber. Ja, ja. Fordi du skal jo være ægte. Ja. Og det bliver du jo ikke på den, med en computer, vel? Det gør altså, man ikke. Nej. Der er man jo nødt til at have nogle rigtige musikere, som rent faktisk kan spille på deres instrumenter. Mm-hmm. Og man er også nødt til selv at kunne synge, og man er nødt til at gøre det hele rigtigt, når man står i studiet. Mm. Så der er jo ikke nogen, der snyder eller noget som helst. Og når du indspiller på kæmpe spolebånd, som jo er i den her bredde, ikke også? Ja. Og som drøner rundt, når du gør det, jamen, så har du en helt anden fornemmelse af musikken, og det kan man høre. Og du elsker jo også de gode gamle spolebånd. Ja, det gør jeg. Ja. Altså, det gamle grej er det rigtige grej, og det er jo der, hvor man kommer ind på det begreb, der hedder den gyldne lyd, som er jo sådan nærmest sådan, det er jo sådan noget savnomspunden, at kan jeg lave den gyldne lyd? Ikke bare lave noget lyd, men lave den gyldne lyd, og det er jo den, man hele tiden refererer til, når man snakker om de gode plader og de aller største plader i hele verden, ikke? At nej, men der har de jo fanget den gyldne lyd, og hvordan har de dog fået den gyldne lyd ned? Og det mener jeg jo altså at have fundet opskriften på ved hele vejen igennem, i alle processens skridt, der er det håndværk, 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 håndværk. Og er der håndværk? Ja, hele vejen igennem. Ja, ja. Ikke? Også ja. Ligesom tømrerfaget, altså du kan jo godt få et skab lavet af en maskine i dag, den sætter du hen, men du kan jo også tydeligt se forskel på den, der er maskinlavet, og den, som en tømmer, han har stået og brugt oceaner tid på at lave detaljer i, ikke også? Ja, altså, små detaljer i, ikke også? Ja, lige præcis. Dem skøjter man lidt henover ved noget, der er lavet i maskinen. Ja, det gør man nemlig. Ja. Men nu er du i gang med et cover til din helt nye album. Ja, det er korrekt. Og det er så ikke mig, der er i gang med nej, det. Nej, men du har i hvert fald sat processen i gang på en eller anden måde. Det har jeg. Ja. Jeg har fået en kunstner nede fra Esbjerg, som hedder Alf Petersen. Mm. Ham har jeg fået til at lave et coverbillede til pladen, sådan så at igen, vi går tilbage til, at en plade, den fylder jo. Mm. Så der er jo altså plads til at lave kunst på en plade. Ja. Og derfor så kunne jeg heller ikke komme udenom, at jamen, så må jeg også finde på noget helt specielt, som er unikt. Og hvad er mere unikt end at tage en kunstner, som ikke er reproduceret? Han laver jo sine billeder og sælger dem til mange tusind kroner, netop fordi det er ikke noget, det er ikke noget, der bliver affotograferet. Du har kun én original. Ja. Og det er sådan, det er. Så du har simpelthen fået ham til at male et maleri, som så skal blive til dit cover? Samtidig med har vi lavet, og det er jo meget specielt, der ligger 20 spolebånd ned i hans atelier, og de er til salg, og de er med hans kunst på spolebåndet. Så når man sætter det op på sin gamle spolebåndoptager, hvis man har sådan en, jamen så har du lige pludselig et kunstværk, fordi så er spolebåndoptageren med spolen, med hans kunst på. Ja. Jamen det er simpelthen, og det er jo smukt at se på i en stue. Så. Ja, helt sikkert. Vi skal have noget mere musik, og den her gang, det er Mathias Sofa. Ja. Det hedder den. Det hedder faktisk den. Nummeret. Ja, det gør den nemlig. Og det kan man så godt sidde og undre sig lidt over. Og det skal du jo svare på. Ja, men det er jo fordi, at jeg fik en søn, som så hedder Mathias. Ja. Og da jeg lavede det her nummer, da farede han simpelthen rundt i min lædersofa og kravlede op i karmen og væltede ned på gulvet, slog hovedet, men og gjorde det igen og igen og igen. Okay. Så det var simpelthen, at jeg sad og skrev, og så lige pludselig, den skal da hedde Mathias Sofa, for han har jo ikke noget sprog. Han er halvandet år, så det er i hvert fald røvl, det der kommer ud af munden på ham. Det er ikke til at tolke. Nej. Så derfor så er den også instrumental. Mm. Men samtidig med, så har jeg i videoen lavet videoen ud fra, jamen, alt det, vi sidder og snakker om, og jeg sidder og snakker om, vi gør det på spolebånd, og vi gør det på den gammeldags måde og sådan noget, det er egentlig det, videoen handler om. Fordi der har jeg sådan prøvet, jamen, nu skal I prøve at se, hvordan vi gør det, når vi går i et rigtigt studie, og vi lader nogle rigtige båndoptager stå og køre, og i det hele taget, hvordan vi står og arbejder med musikken, når den er indspillet. Så nummeret er egentlig Mathias Sofa. Der får du egentlig at se, at vi står og mixer den ind på fra et kæmpe bånd til et mindre bånd. Jeg glæder mig allerede, og jeg er næsten sikker på, at serien de også glæder sig allerede nu. Det vil jeg da håbe. Fordi her kommer nemlig Mathias Sofa.
Så vi Mathias Sofa. Hold op. Ja, det er jo noget en titel, kan man sige, ikke? Det er det. Men der er også noget med, nu har vi har snakket lidt om det her vinylplader og så videre. Ja. Der er noget med, at der er kommet et eller andet, hvor de kan trykke det i Danmark, vinylplader, ikke? Jamen, det er der nemlig. Ja. Der er simpelthen kommet en vinylfabrik over i København, Nordsee okay. Records. Hold op. Som er begyndt at trykke indenlands i stedet for. Det er så godt nok dyrere. Mm. End hvis man skal trykke for eksempel i Polen. Ja, ja. Men det er alt vel egentlig, fordi vi har overenskomster herhjemme, ja, og vi har en masse ting, som vi herhjemme ærer og respekterer. Mm. Og igen, at pengene de får lov til at løbe rundt i Danmark. Ja. Så dem sidder jeg jo selvfølgelig og bejler til, fordi jeg vil jo mene, at det er den gyldne tråd, når det hele det er håndværk, og det hele det handler om at lave det. Ja. På stedet, ikke også? At vi også får den med, at det så i København, det er så hvad det er. Men altså, jeg hylder jo helt klart, at vi har fået en vinylfabrik, fordi altså førhen skulle du enten til Polen eller Holland. Ja, okay. Så det er lang vej. Ja, så er det altså nemmere end lige en tur til København. Det er nemlig, det er helt korrekt. Altså, jeg kan godt høre, at du brænder for det her. Jamen, det gør jeg. Ja, ja. Det gør jeg. Nu skal vi lidt ind på dig sådan, som person, din styrke. Hvad er din styrke, hvis du sådan selv skal udtale dig om det? Er det, at du brænder så meget for det her vinylværk, eller er der noget andet, du vil sige med din styrke? Jamen, min styrke og min store svaghed, altså det er jo det samme. Det, jeg er perfektionist, ja. Og det er jo også derfor, jeg jagter den gyldne lyd. Og det, jeg kan jo også se, at mange en kunstner før mig har været ude af den vej og er kommet grueligt galt afsted. Ja. Så det er jeg godt klar over. Mm. Og så derfor så jeg regner jo altså stærkt med, at det her det er noget folk tager til sig og synes godt om, ja. Men ved også godt, at da jeg bruger lang tid på det her, så er det er noget, som ikke eksisterer i dag, medmindre man vil det, ja. Og det er jo igen så perfektionisme, det er nok både forsen, men også bagdelen, ja. Så nu sidder der jo nok nogle seere derude og tænker, jeg kunne godt tænke mig at komme lidt ind i den her musikbranche og sådan nogle ting. Ja. Hvad er den største udfordring? For eksempel, hvad har det været for dig? Og hvad er den her musikbranche i dag? For den er jo lidt hård på mange måder, ikke? Det, der er den store udfordring, det er eksponering. Mm. Det er at komme rundt og hele tiden blive ved med at aktive og opsøge, hvad der er små lokalstationer. Mm. Og hvad der er, for eksempel dig selv, Jegen, og finde alle de der små nischer. Det er i hvert fald mig igen, men det er nok igen den der med håndværk. Mm. Fordi man kan jo, der skal du overholde nogle meget specifikke regler, ja. For at det skal være sådan og sådan og sådan, og det må ikke være sådan og sådan og sådan. Mm. Hvor jeg mener, at jamen, det, så tror jeg egentlig hellere, jeg vil tage den lange vej rundt. Mm. Og det vil jo også være mit råd, at se nu lokalstationerne. Se nu, at vi har folk herude, som kæmper og brænder for. Og de står og laver håndværk. For det er man nødt til, når man er en lille station. Ja, ja, ja. Så er der ikke plads til de dyre computer, der står og regner det hele ud for nej, en. Nej, nej, der er man igen på det rustikke. Ja. Så. Ja. Så hele vejen rundt med det? Ja. Ja, hele vejen rundt ud og eksponere, ud og snakke. Ja. Hvordan ser sådan lidt din fremtid ud egentlig? Jamen, jeg har jo gået i gang med at lave plade nummer 2. Ja. Så det er jo sådan plade nummer 2, der ligger og i gang med at skal indspilles og skrives færdig. Har fået min producer, som hedder Christian Kronborg Højen, ham har jeg simpelthen fået med ind på plade nummer 2, fordi jeg tænkte, vi skal prøve at lave noget andet. Nu har vi lavet plade nummer 1, som gerne skulle dække og være midtersøgende, så alle burde kunne finde i hvert fald et nummer på pladen, som de synes om. Og det er jo egentlig det første plade handler om. Mm. At man skal jo gerne ramme alle seerne. Man skal jo ikke bare ramme en eller to af dem. Man skal jo gerne være midt og søgende. Ja. Så plade nummer 2, der kunne jeg godt tænke mig at prøve at lave noget lidt mere specielt. Så det er egentlig det handler om nu. Ja. Jesper, det lyder som om, du har styr på tingene, må jeg sige. Og det lyder som om, at der sker noget i fremtiden også. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi vi lige alle sammen måtte komme lidt ind i dit liv her i den sidste halve times tid. Jamen, det har da været en fornøjelse at være her, Jørgen. Det var så lidt, og have det godt i hvert fald. Jo, tak. Og til alle jer fantastiske mennesker derude, jamen altså, I ved jo godt, at jeg er naturligvis tilbage på skærmen i næste uge igen. Samme tid, samme sted, så derfor, vær nu lidt glad, hold jer munter og nyd livet, for det er altså vigtigt, og det der med at nyde de rigtige og nuet, kan man sige. Vi ses. Hej så længe. Nå, Jesper, det gik da godt. Nu glemte du dit... Nej. Nå, det kommer nu. Du skal have et godt råd, jo. Jamen, det var det. Du skal have et godt råd.
Og det får du jo nu. Du har set min udsendelse, det kan jeg jo se, for du ved godt, man skal have et godt råd til sidst. Det er jo sådan, at jeg synes jo, for at vi skal få lidt ekstra fokus på dig, så hver uge i Esbjerg, der skal du en tur ud i havnen på sådan en tømmerflåde, ikke? Hvad? Der skal du simpelthen optræde på den der tømmerflåde. Okay. Og så, der skal du så have sådan nogle bukser på, hvor der er syet, du ved, de der karklude i alle mulige farver. Ja. Ikke? Syg dem på. Det kunne godt give lidt spral i det, ikke? Og så skal du have sådan en kæmpe stor vindmøllehat. Ja. Der bare fiser rundt, fordi der er jo også så meget med vindmøller, kan man sige, ikke? I Esbjerg, ikke? De laver det er der i hvert fald, men om hatten findes, men så må man jo ned til Siemens og sige, så skal I lave en til mig. Ja, men der er det jo, du kom ind på håndværket der. Ja, der skal jo bare lige produceres noget. Når du følger mit råd her, så kommer der gang i ekstra gang i karrieren. Det er der ingen tvivl om, fordi alle sammen skal jo se dig sådan, ikke? Jamen jeg er sikker på, at du har ret i din antagelse. Det er det. Skal vi ikke skåle for det? Det kan vi godt. Skål. Skål, Jørgen.